quizlers hun er stadion, hvor dagens kamp er mellem USA og Bulgarien. Over til dig, Jacqueline. Dagens kamp er United States of America. Dagens kamp vil blive dømt af Erika og Ostensen. Så er vi startet. Kaster den ud. Robert Green. Han smiler den. Hans. Smiler den ind. Jan Hummer. Pinsken. Fra sig. Lille aflevering. Har du hørt, hvad siger små hans holdkammerater flyver? Green lykkes. Jeg tænker, at kun han lader det træde. Yanni Fidel!
Kalinowski, Harden. Gyllene lyn.